Vi er Carl Hansen og søn, og vi er en 112 år gammel møbelfabrik. Udover at sælge møbler på det danske marked, eksporterer vi også til ca. 60 forskellige lande i verden. I dag producerer vi møbler designet af alle de store arkitekter, og det er et bæredygtigt produkt og en meget høj designværdi. Derudover har vi også en meget stor håndværksafdeling, hvor vi på traditionel vis samler, overfladebehandler, pusser og monterer møblerne, som man har gjort igennem de sidste 100 år. Og det kræves, at det vi producerer er af en meget høj kvalitet og håndværksmæssigt helt i top.